Man kan også slå op med hæklenål. Jeg gør det, at jeg først laver en maske og sætter den fast på hæklenålen. Her bruger jeg samme størrelse hæklenål som strikkepind. Så tager jeg min strikkepind, lægger den ovenpå tråden, og så har jeg endetråden hængende her neden for hæklenålen. Den skal jeg slet ikke bruge til det her opslag. Jeg lægger pinden fast tæt på hæklenålen, så hækler jeg. Så tager jeg tråden neden for pinden. Nu har jeg en maske. Jeg hækler igen. Og sådan skifter jeg simpelthen ved at have hækle en maske og tage tråden nedenfor. Her kan I så se, mine masker ligger rigtig fint på pinden, og nedenunder ligger der så den fine hæklede luftmasker. Og når jeg så vil videre, så sætter jeg masken fra min hæklenål op på pinden, og så kan jeg så strikke første pind fra retsiden af arbejdet, og så får jeg sådan en fin kant. Det man også kan bruge det her opslag til, det er, at når man så har hæklet maskerne, så kan man bryde garnet, så sige det er bare et restegarn, man har slået op på, og så kan man så strikke maskerne med strikkegarnet fra første pind. Når man så er færdig, kan man fjerne opslagskanten og så strikke videre i den anden side. Her kan I se, at jeg har lavet mit opslag med hæklenålen, og så har jeg så strikket op. Og det jeg så gerne vil, det er, at jeg vil gerne fjerne min opslagskant, så jeg kan få maskerne fri fra neden, til eventuelt at strikke en kant, eller hvad jeg nu vil. Men den mulighed har jeg også med det her opslag. Det jeg så gør, jeg vender det om, nu har jeg løsnet masken. Så tager jeg med min anden strikkepind ned i maskerne, og samtidig så løsner jeg den hæklede tråd og kan sætte maskerne over på en ny strikkepind. Nu har jeg så taget alle maskerne over på en ny pind og fjernet min tråd, som jeg hæklede op med. Og nu kan jeg så strikke videre fra den anden side af. Jeg kan også lave en kant